Goddag, smukke mennesker, og velkommen til New Visions. Ej, nej, nej, en vanvittig afslutning på vores holdet.dk på efteråret 2018. Jeg ender på en tredje plads med mit ene hold, og et 15. plads med mit andet hold. Tillykke til Frode Vinder, og tillykke til Christoffer Dahl, som begge to overhalede mig. Jeg vil sige, at jeg synes, det har været mega sjovt at spille imod jer alle sammen herinde. Som jeg har nævnt før nogle gange i de her videoer, så har jeg været så glad for, at der var 50 tilmeldte hold til det her hold.dk efterår. Det har for mig personligt gjort det meget sjovere at se Premier League og meget sjovere at spille med. Jeg ender altså 2,3 millioner efter Frode Vinder, og det er jeg selvfølgelig mega bitter over, fordi udover lige en enkelt eller to runder, hvor jeg kagede lidt i det, så synes jeg faktisk, at jeg var enormt vedholdende. Også selvom at jeg havde nogle dårlige runder, der virkelig gjorde mig frustreret. Og som I kan se med supernoobsene hernede, jamen, så gik det jo helt galt, og vi ender på en 15. plads. Men jeg synes, der har været kamp, der har været gang i den, der har været fuld smæk på. Og det har været en masse spændende runder, og jeg har bandet og svoglet, og jeg har jublet, når det er gået godt. Så dejlig afslutning. Fedt, at mange af jer spiller med på hold. Det har personligt for mig gjort det rigtig sjovt. Det eneste, jeg synes, jeg har manglet lidt, det er at kunne have en lidt mere kontakt med nogle af jer derude omkring at skrive frem og, frem og tilbage til hinanden. Og jeg, der er jo sådan en forumfunktion herinde. Det er jo ikke rigtig noget, man bruger desværre. Så jeg ved ikke, om der er andre idéer til, hvordan man måske kunne holde den lidt kørende med at sige, nej, Frode eller Christoffer, nu har du lige nakket mig der, satans, næste uge, så tager jeg dig. Det synes jeg kunne være lidt sjovt, man havde den der pingpong også, fordi det er den der konkurrence, der for mig har været lidt skæg i det her, og se, når vi har rykket op og ned, og sidde og kigge på de andres transfer og sådan noget, det synes jeg skulle have været skægt, altså. Jeg vil ikke sige så meget andet, end at jeg har lavet to hold. Jeg har lavet en pulje igen, der hedder Noob Visions. Jeg skal selvfølgelig også spille med i foråret 2019. Jeg vil ikke afsløre for meget om min hold. Det kan I selv gå ind og kigge, hvis I stiller hold og deltager. Men I kan jo måske ud fra, hvad de hedder, mine to hold, så kan I måske gætte i hvert fald, hvem det er, jeg har på holdene. Men udover det, så håber jeg igen, at alle har lyst til at være med og give den gas i den her pulje. Har lyst til at kæmpe mod mig, har lyst til at kæmpe om æren. Jeg er i hvert fald stadigvæk, som sagt, lidt bitter over, at både Frode og Christoffer Dahl, de når at tage mig her. Og der var flere, jeg lå og kæmpede tæt med. Sådan en som Kasper A. her, det var fedt at ligge og kæmpe med ham også. Vi lå så tæt hele tiden. Så det var rigtig spændende, og I kan jo se her, der er flere, der, altså vi ligger meget tæt herop. Så det har været en tæt kamp i toppen, og det synes jeg har været rigtig sjovt. Så hvis I har lyst til at være med i Premier Manager i holdet foråret 2019, så er jeg i hvert fald frisk. Jeg har oprettet mine to hold, de er klar til fight, håber jeg. Det kan være, at jeg lige går og småjusterer lidt, inden vi går i gang, fordi det var jo ikke så længe, en dag og 18 timer står der. Så jeg håber, at I er friske derude og vil give mig noget modstand igen. Og så may the best woman or man win. Vi ses.